Yo, what up boys, og velkommen til den her video her, hvor vi i dag snakker med Gaming Kuno igen. Kuno er kendt for at være Danmarks bedste analytiker og Fortnite ekspert. Han ser utrolig mange games fra dem, der spiller det allerhøjeste niveau, så han ved en ting eller to om det her spil. I dag er det sådan, at Dreamhack, den solturnering, der er hver måned, er blevet announced. Det bliver den 17., 18., 19. 20. Og derfor har mig og Kuno tænkt os at lave en video med, hvor fanden skal man lande henne i solo? Hvor skal man lande henne på det her, ikke ny map, men ny sæson med ny chestborn raid? Der er mange ting, der er blevet en del anderledes, så vi har besluttet for lige at kigge på en 4-5 landing spots. Og det er det, I kan se i den video her. Så står jeg og mangler landing spot, så husk lige at smage et kæmpe stort fedt like på den her video, hvis det har hjulpet jer. I kan sub ned under, hvis I kunne tænke jer at se flere videoer. Husk altid at bruge kode Truly Itemshoppen. Og som altid, hvis I står og mangler en verdensklasse VPN, så er vi i 11 Danmark sponsoreret af ExpressVPN. Der er smidt et link til det længere nede i beskrivelsen. Men tusind tak, fordi I har lyttet på mig. Jeg hopper direkte ind i videoen. Så lad os lige gennem Mitsubishi-reklamerne her. Og så start med den her. Det er et solidt spot, Kuno. Der er fandme mange, der har vundet mange penge herfra. Jeg har ikke landet rigtig meget. Yep. Og det er et af de spots, hvor at man ikke løber ind i så mange problemer, som man gør i nogle af de andre spots. Nu når biler de er basically forsvundet fra spillet, og de ikke giver metal længere, så er der rigtig mange solo spots, føler jeg i hvert fald, hvor metal det godt kan blive rigtig, rigtig svært at finde. Ja, men der er fint nok metal hernede. Sådan yep. Et tegn rundt omkring, og lidt biler faktisk også, tror jeg. Jeg er lidt i tvivl om, du kan consistently få lov til at få de der to oppe af dammen. Jeg tror, der er mange, der godt kunne finde på at lande der i stack games. De to her. Ja. Jeg er i tvivl om man får lov at få dem consistently. Fordi jeg ved, at der er nogen, der gerne vil lande ud omkring det der, fordi man kan fisk. Og så bare lige tage de der to der. Ja. Den anden der fisk bagefter eller omvendt, ikke? Så, men altså selv hvis man bare får det der i dammen dernede, så burde det være okay. Problemet er bare lidt, at det er meget, meget underligt med shield lige nu. Ja. Du har jo også det, en båd ikke her, faktisk. Så du kunne muligvis tage båden, og så begynde at køre med båden her, og så fisk med den der torpedo, der er på båden. Ja. Ja, det er en god pointe. Fordi det, der er lige nu, det er, at man vil nok gerne se, at man kan søge et sted, hvor der er enten frugtkasser, eller slurp barrels, eller fisk. Forholdsvis tit, så får du vel også de her, altså, hvis for eksempel du lander her, hvis nu vi cutter den af her, og så siger, at vi slet ikke løber op på dammen, så hvis man lander her og får de 5 kister, så har man 2,5 kist, muligvis 3 gennemsnitligt, så hopper man i båden, skyder de her tre fiskehuller her, så er der de gode slurp mushrooms her, muligvis tester der her, og jeg tror rigtig, rigtig ofte, at den her, slurp barrel, den er der. Faktisk, en af de ting, jeg vil anbefale, hvis man lander undkontestet, det var kun på 50 shield fra start af, og så løbe ud, og så få resten 100%, 100%. Ud omkring ved svampene, eller, fordi når du kommer til, hvis du løber i vandet, eller bare sætter dig i vandet, eller et eller andet, så får du også shield den vej, eller hvad ved jeg. Præcis. Fordi det er også rigtig, rigtig fin rotation her, hvis du er hurtig, hvad skal man sige, over på den chest her, og den første, der begynder at løbe heroppe af, så er det altså også virkelig tit, at du har sådan en forholdsvis fri rotation indad imod midten af mappet. Hvis jeg tænker lidt mere over det, så det jeg tror, jeg ville gøre, det var, når jeg laver min landing, hvis jeg finder ud af, at jeg uncontester, så skal jeg se, om der er nogen op omkring dammen. Hvis der ikke er nogen omkring dammen, så roterer jeg den vej, popper kun 50 shield, og så tager jeg svampene til højre for den nordlige bygning. Ja, der er svampe lige i det her område. Fordi så kommer her, du i hvert fald op omkring 575, og det kan du godt spille med. Ja, sagtens. Især nu når snipers de er meget mere, rare, end de var i sidste solos og sådan. Ja. Og hvis der så er nogen op på dammen, vil jeg nok løbe mod fiskene til venstre, og så spille den vej. Så jeg vil prøve at lade være med, hvis jeg undgår at teste på full shield. Så det her, det er faktisk den primære rute, det er at komme op på dammen og komme over til nordbygningen her, så spille zonen derfra, og den sekundære rute er, at du ved, lander her og kommer herover. Det der også er lidt godt være, at venstre viser sig at være bedre altid, men det er jo sådan noget, man lige må ud og teste selv. Ja, præcis. Det er svært for os lige at sidde og sige, men hvis nu man finder ud af, at man har bare bedre loot, hvis man løber venstre hver gang, så prøv at overveje at gøre det. Du har også en upgrade bencher. Så lige meget om du får, hvis du er rigtig, rigtig dårlig med charge for eksempel, og du åbner en charge, så vil du altid kunne sidegrade. Jeg ved ikke helt, jeg tænker også, altså hvis du får første zone, så er det lige før, du altid vil kunne upgrade en lille pump herfra, er det ikke? Tror ikke, der er nok match til det? Eller løber du lav på metal så? Jo, det er der probably. Det er så bare et spørgsmål, om du når for fuld shield så. Det er sandt, men du ved, hvis lad os sige, du lander her, så finder du en grøn pump, ikke? Gå ud, så her rundt, farmer alle træet, der er, fordi du er højst sandsynligt rigtig godt med på brick og metal, når du kommer tilbage hertil. Så bare du rundt og farmer alle træet, så kan du komme tilbage, og så kan du upgrade. Ja, det er helt sikkert, hvad det er viable. Muligvis du endda kan campe upgrade, fordi det er et rigtig sjovt sted der, fordi jeg tror, du kan spille rigtig, rigtig mange muligheder. Jeg vil prøve at
test både højre og venstre. Ja. Uden. Same. For sure. Absolutely. Let's eventuelt gønne at se Antilex for nogle af de gamle gange, hvor han har landet der. Ja. Antilex har jo... Jeg ved faktisk ikke, om han landet der i sidste turnering, han spillede, men han har i hvert fald landet der tidligere mange gange. Det har han, ja. Jeg ved faktisk ikke, hvis jeg tænker i FNCS Solo Finals, hvem det var, der landede der. Der landede Skyte der. Skyte der. Også en rigtig, rigtig god solospiller, så rigtig, rigtig fint spot, som er, hvad skal man sige, afprøvet af rigtig, rigtig mange gode spillere. Når der er så mange gode spillere, der er landet der, så er det sygt, fordi der er et eller andet omkring spottet, som er rigtig, ja, rigtig godt. Det er min første anbefaling, der er at gå ind og se Antilex og Skyte. Hvad gør de? Hvad kan du gøre anderledes fra dem? Du føler dig bedre. Er der noget, de gør, du ikke gør? Ja. Det er den måde, man lærer de her spots bedst. Det er en rigtig god idé. Så har vi den her. Den kan, ja, du godt lide, Kuno, fordi der er blevet skrevet en masse her. Ja, men det er fedt at se, der er nogen, der vi faktisk... starter på firkanten. Jeg lander her, og hvis jeg bliver contestet, vinder jeg 9 ud af 10 gange med en strat, jeg bruger til at mindske RNG. Har ikke tænkt mig at ligge den af gode grunde, dog. Okay. Så han har en special strategy, der gør, at han lander her altid, ja, og vinder 9 ud af 10 gange. Lad os sige, det er korrekt. Og så fisker han bagefter med båden, kan jeg se. Jeg tager båden og fisker med dens rockets, og får stort set altid mindst 8 floppers 3 slurpfish slash shieldfish, og ofte en lilla eller guld charge, som jeg sidegrader. Det lyder altså rimelig... lyder rimelig godkendt. Det er det, jeg godt kan lide ved stedet her i forhold til, det er en af de punkter, som jeg har observeret, som jeg også nævnte lige før, at det lige føles som om i solo og i de små spots her, at det man skal prioritere er ikke længere chest spawns, men fisk eller andre måder at få shield på. Ja, undskyld, jeg læste lige hurtigt den sidste hernede, hvor der står, ja. Når jeg når hertil, står jeg AFK et par minutter for at købe en VPN fra Express VPN med Swools eller Kunus link hashtag at. Skud til hvem der har lavet den her. Og det her sted er jo en af de steder, hvor man, altså her skal man nok få shield og healing med. Ja, ja, ja. Det er jo stort set ligegyldigt. Det er det, der er så godt ved den her nye sæson her med, at du ved, hvis du kan finde en god fiskerute, så kan du virkelig, virkelig, virkelig mindske meget af RNG, som han sagde. Fordi, det er også derfor, at jeg gerne vil have den her op. Fordi det er måske ikke for grund af spottet, fordi det her spot skal nok blive contestet, når folk finder ud af, hvor stærk fisk er. Ja. Men jeg tror, det er mere bare for at lave en stærk pointe med, at der er rigtig, rigtig mange, der whiner af gode grunde over, at der er mindre chests. Men det betyder også bare, man er nødt til at kigge på andre ting. Ja. Og der vil jeg anbefale folk at kigge på shield barrels, fisk, frugtkasser endda. Selvom jeg også er kæmpe fan af, at der skal komme 100% spawn chest igen. Det er der bare ikke lige nu. Så må man arbejde med det, ellers er på mappet. Ja. Og det er virkelig en af de gode måder at gøre. Præcis. Det på, synes jeg. Det er helt sikkert. Spørgsmålet er, som du sagde, det her spot her, det er jo kun, hvad skal man sige, 4 chest spawns ude på øen. Ja. Jeg mener, at floor spawns er meget minimal. Det er også sådan 9-10 stykker i alt. Så ja. Hvis du bliver contestet af 2-3 mand, så skal du godt nok have en secret strat, som han siger, han har, der gør, at han vinder rigtig, rigtig meget. Fordi ellers så kommer du også til at kaste rigtig mange games. Og vi ser, hvad skal man sige, især nu, det eneste solo, der er den næste sæson, eller den sæson, vi spiller her, det er jo, Dreamhack. Udover lige cash cups. Og Dreamhack er jo rigtig, rigtig late game orienteret. Så det her med at dø off spawn, det kan altså godt gå hen og være noget, der ikke er den bedste idé i hele verden. Lobbersen har været rigtig, rigtig godt i det. Til gengæld, når du så kommer off spawn, så er du fuldstændig set for at spille alt det late game, du ved i hele verden. Ja. Hold da op, der er også mange fisk herovre. Altså det er et spot, hvis du lige har lidt tur i off-spawnen, så klarer du det godt her. Altså der skal nok være 3 med nogle gange, 4 med, hvis du er heldig. Hvis du er heldig, kan det være, du får det off-spawnen, men det, altså på papiret er det jo et godt sted. Yep. Og til dem, det der ikke god, ved, hvornår at, hvad hedder det, Dreamhack, det er så, at det er på NA den 17. og 18. September, og på EU den 19. og 20. september. Så fik jeg lige den med. Jeg tror, at det var det, vi havde til den her Kuno. Det er det sted, der har været her længe. Har været rigtig, rigtig solidt i rigtig, rigtig lang tid. Lad os hoppe flux videre til den næste. Ja. Som også er lidt spændende. Og det er jo en af dem, der også minimerer en lille smule RNG. Fordi en af de chests, der er herinde, det er den her henchman chest her. Og ja. Jeg har landet her en lille smule. Og jeg vil sige, ham, der får henchman chesten, han vinder 8 ud af 10 gange i hvert fald. Også fordi, nok endnu mere nu. Fordi henchman chesten, den har 100% spawn rate. Nå, det har den. Okay. Ja, så den er ikke så RNG-bundet, som de almindelige chests er. Nej. Jeg lige prøve at se. Hvis man havde en båd et sted, så ved jeg, at der er også mange af sådan nogle, du ved. Du kan godt få 4. Fisk eller andet. Det var der ikke før i tiden, jo. Præcis. Det, der er ved det, det er, at jeg er meget i tvivl om, du får mansion. Det tror jeg så heller ikke. Men spørgsmålet er, om du ikke vil kunne leve på... Lad os sige, hvis du scouter rigtig, rigtig godt, ikke?
Hvis du er rigtig, rigtig god til at scout, bussen, den kommer jo typisk til at være inden for midten af mappet af, fordi det er så stort outskirts område. Så du kommer til at have rigtig, rigtig god tid til at scout, og hvis du for eksempel kan se, der er en mand, der lander mansion, og du lander her, så vil du muligvis bare kunne lande på shield-løb-barrelen. Få 100 shield for den, løb herud, få alt dit shield-halløj, plus du ville kunne, du ved, beholde det som spær, og så komme herud bagefter. Ja, fordi jeg tror ikke, ham der lander mansion er som regel ikke særlig interesseret i de tre chests, der er ude i den trekant her. Nej, det er nok en god Han tager typisk det her, så løber han herover for det her, så løber han mod tanken herover, fordi at der er også loot-wise, hvis du er lidt heldig, så burde du ikke noget problem. Det største problem er jo, hvordan filen i hulen får du nok metal, så skal du op og farme containerne. En sen tur ind forbi Holly ville nok også kunne gøre det, men... Metal er nok noget af det, du kommer til at løbe en lille smule low på her. Ja, hvis du skal langt, så er det edder med svært at få metal hurtigt her. Jeps. Ja. Men det er jo et trade-off. Man kan ikke få det hele. Nej. Og jeg er i tvivl om... Jeg skulle lidt i tvivl om, om det er worth, når man ikke har noget sikker shield, noget sikker metal, nogle sikre fisk. Der er en lille smule sikker fisk. Jeg mener, de her fire chestspawn, eller de her fire fiskespawn, så jeg landede jo båd sidste sæson, og når jeg havde båden herude, så var der altså typisk rigtig, rigtig mange fiskepuller. Man kan få fire floppers med derfra consistently, så jeg gætter, det kunne være okay. Det tror jeg så ikke, man kan, men du kan godt få to floppers med consistent. Men det er også det, du ved, fordi så lander du i det her hus her, ikke? Og så får du en AR, en pumper, en SMG, og så har du måske tre minis og to splashes. Og så kommer du herover, så fisker du to floppers, og så ved du ikke rigtigt, så dropper du måske, du ved... to splashes for to floppers eller sådan noget, så løber du herover, og så får du en sløbfisk i den her isboks, der er herover, og så lige pludselig synes du, det er rigtig, rigtig akavet eller den her. Ja, men altså, jeg ved ikke, det kan nok godt være godt, jeg tror bare ikke, du kommer til at lave store resultater for den her spot. Nej, okay. Det ligger i venstre side af mappet, plejer ikke at være godt. Du har ikke noget power, du har ikke nogen floppers, du har ikke noget sikker shield, du har ikke noget sådan max match, altså, du har ikke sådan sindssygt mange chests. Der mangler det der, hvor jeg tænker, ligesom ved Aqua Island, hvor man bare tænker, okay, du har milliard fisk og fisk. Ja, ja, præcis. Der mangler det. Det her sted her, der får du sådan, du ved, lidt af det hele, men ikke nok af det hele, eller hvad man skal sige. Du får lidt af det hele, men du får ikke meget af noget. Og det, der er sådan lidt ved, det er, at du har ikke våben, du har ikke fisk, du har ikke, hvad skal man sige, mobility. Altså, det er et okay spot. Det er ikke et dårligt spot der, men det er ikke et spot, hvor man tænker, Aqua vil lande, eller Thomas Hode. Nej. Det er et okay spot der, du kan godt gøre det godt derfra, 100%. Og jeg tror også, at det her det er sådan et spot til folk, der måske er lidt usikre off spawn, eller bare gerne, rigtig gerne vil spille passivt for late gamet, der kan gøre det, hvad skal man sige, bedre herfra, end de kan fra Cat Corner måske. Ja. Jeg tror, sløbtrucken er nok også relativt urealistisk i længden, to be honest. Typisk så det, der skete, det var, at... du ved, at der var en, der landede på sløbtrucken, en, der landede main, og så en, der landede mansion. Og så ham, der landede sløbtruck, han begyndte bare at løbe indad imod midten af mappet, fordi så får han, du ved, den chest her, og så kommer han til at få det her. Det spot, det er blevet meget, meget interessant, efter de har fjernet den hangar der, synes jeg. Det her? Fordi der er lige præcis ikke nok fisk dernede, så man consistently kan få nok fisk, men til det er nice. Ja. Og metallet havde man altid max for på grund af hangaren. Ja. Så nu er det begyndt at blive akavet, og også derfor, jeg gerne vil have den her med. Fordi det her spot har altid været godt. Fordi man altid ville kunne få max mats og løbe ud derude med decent loot. Nu har du måske i snit 2 chests. Og i gamle dage kunne du måske få 4 floppers med nogle gange, men floppers er mindre. Altså, de er svære at få nu, fordi der er mange andre fisk, right? Ja, ja. Så er der nok fisk her til, at man kan komme ud med nok? Det er faktisk noget, jeg ikke sådan har tænkt så meget over. Men det er det der med, at der er kommet så mange flere fisk. Det gør det meget, meget sværere, du ved, at få for eksempel 4 floppers. Fordi så hvor der før ville have været en flopper, så fisker du lige en hopfisk eller et eller andet, du ved, du ikke har tænkt dig at tage med. Og jeg sagde bare det der med, at i forhold til, der er 4 chests, det vil sige, du får 2, der er ikke særlig mange floorspawns, der er ikke chance for, at der er chance for, at du ikke får 4 floppers, fordi for det første er der kun 5 spawns. Men der er kommet så mange andre fisk, at det gør, at det er 100% sikkert. I see you. Det her spot her nerfet en hel del, på grund af, at der er kommet flere forskellige fisk. Og jeg tror også, det er rigtig nok det hele tiden. Jeg tror ikke, der er nogen båd hernede. Så vi kan ikke engang bombehuller. Jeg tror, du kan have mulighed for at løbe ind på savværk late, måske, og farme fuld metal derinde dog. Det tror jeg også. Men dem savværk, de plejer også at være typerne, du ved, der lander der, fordi de gerne vil have en lille pump med. Ja, lige præcis. Så det er sådan lidt... Jeg ved sgu ikke helt, det sted, det skal virkelig spilles igennem, tror jeg. Fordi det er altid historisk set et sted, hvor der også lander flere folk. Og der skal ikke lande mere end en der. Nej. Fordi så er det virkelig skidt. Ja. Jeg tror også, det er sådan en spot, hvor du ved, folk de vil gerne, du ved, sådan se om Shantytown for eksempel er uncontested. Eller om, du ved, som du sagde, de kan komme ind sent i savværket. Men de games, hvor du ved, begge ting er taget, det bliver bare et virkelig dårligt offspawn. Og så skal man næsten ud og, du ved, prøve at lave et eller andet aggressivt for at få looten op til at vinde. Det er meget hovedsageligt, som vi snakker om før, der med, at du er nødt til at finde andre måder at få shield på.
ja. At få ressourcer på en kun chest, fordi 4 chests er bare ingenting. Altså 4 chests kunne du måske i værste tilfælde leve på i forrige patch, hvor man var 100%, men nu er det virkelig, præcis. Det kan du ikke. Ja, nu er det virkelig, virkelig skidt. Kunne du dit yndling solo spot på mappet? Skud fra hoften, lige nu. Hvor skal vi hen? Hvis det er uncontested. Yep. Så, altså, hvis, vi må ikke tage byerne, eller hvad? Nej, altså dit split, eller altså, sige. Det er omkring fiskene, og derfor er Aqua Island også den, som jeg gerne vil snakke om før også. Fordi, altså hvis det er uncontested, og det er, man siger, det er et solo spot, så er det bare sindssygt mange fisk. Prøv lige at zoome ud os ind i forhold til fisk, måske. Ja. Lad den stå, jeg skal gøre det bare på min egen. Der er så mange fisk, altså. Og det er der, og en af de andre steder, der er også så mange fisk, det er det er nede ved Camp Cod, hvis du kan få det sådan halv alene. Ja, nede i bunden. Jeg synes faktisk også, den strat, som Anas og Trip har lavet, er også rigtig god omkring molen i Sweaty. Åh, ja. Lidt et sjovt spot. Ja, hvor man tager det her, så kommer man ud af. Præcis. Og så kan man fiske gilderen rundt. Og fight nede i Coral, overraske dem. Også et nice spot. Og jeg synes bare lige nu, som det ser ud lige i forhold til Chestborn, så er det bare fisk, der gør forskellen. Det er i hvert fald det, jeg forestiller mig, at det kommer til at være sådan. Medmindre de laver lidt om på Chestborn, så sådan ting igen. Boys and girls, Danmarks bedste analytiker og coach, han siger, land på fiskene, de er fucking gode. Så det er ordene herfra, chat, land på nogle fisk, det bliver jeg glad for. Jeg vil også anbefale jer der i chatten endnu til at gå ind og øve jer på at spille fisk, fordi det er en meget speciel måde at spille på. Og lad være med at lukke jer selv til at tro, at man kun kan spille dem på en måde. Man kan spille dem på så mange måder. Der er mange, der bruger dem som sådan noget halv mobility til at tank stormen, og så finde mobility på den måde. Man gjorde det med launchpad tidligere, nu kan det være en bounce pad, eller hvad ved jeg. Brug dem kreativt. Øv jer på det. Det er lidt the wave i solo. Og det skal I customs, ikke i arena. Der prækker I dem ikke en skid. Jeg har altid også været gode til bare at fight med fisk. Især i solo. Ja, og det er også meget undervurderet, for alle de var sådan, det er passive ting, men altså fisk. Det er umuligt at fighte en, der har, lad os sige, to sløbfisk og to flowers. Men han har dobbelt så meget HP som dig i teorien. Yeps. Det er også interessant i den her sæson, fordi der er ikke nogen, der kommer ud med for sure mobility. På samme måde som, jo, der er selvfølgelig bolden og måske surfboard, men altså ikke foran til launchpad. Der er ikke folk, der du ved, for eksempel ved, at de har en launchpad på deres spot og sådan noget. Nej, lige præcis. Det er også sjovt at se, når turneringen er rigtig begyndt at starte sådan om for eksempel noget af det, jeg ved, Fixian brugte så meget over sidste sæson, det var også, at du ved, det var alt for nemt, at der lige pludselig var 20 mand i tredje moving. Fordi alle havde crashpads, og alle havde launchpads, og alle havde... Ja, nu ville det så også være impulse, så det bliver spændende at se, om du ved, om folk får det svært.